Nå, her ser vi dit drivhus fra bagsiden af. Der har du nogle hortensier stående. Ja, Ja. det er Limelight, Ja. og dem har jeg klippet ned her forleden dag. Ja, og hvad har vi af dato nu? Midt i april, ikke? Det er midt i april, ja, det Ja. er det nemlig. Normalt skal de klippes ned til sådan 15 cm. Jeg ved ikke, jeg nettede det bare ikke rigtig i år, så det er lidt et eksperiment. Så de har fået lidt mere buskform. De har fået lidt mere buskform her. Og I stedet for den hvis de der. bliver for ranglet og spinkle, så må jeg klippe dem lidt mere ned næste år. Ja. Jeg skal jo også prøve at tage det frem en gang imellem. Jo, det er jo der på den måde, vi bliver klogere. Skal vi kigge på nogle af dine andre hortensier? Ja, lad os gøre det. Ja. Nu står vi om ved jeres lille forhavegård. Og her har du også hortensier. Ja, det er yndlingsplanten over alle planter, især min mand, så han skal også have lov at bestemme lidt en gang imellem. Ja. Det, Og du har været der med saksen, ja, kan jeg se jeg også. kunne ikke styre mig heller her. Mm-mm. Det er den, der hedder Endless Summer, Hvor skønt. som blomstrer på det På samme hvad? års skud, ikke? Ja. Så den kan man klippe rumme meget ned. Ja, det kan man. Ja, Men de er faktisk ret store jo. ja de er. Altså, jeg ved godt, de kan jo blive meget, meget, meget større. Men Ja. altså, Her har jeg også været lidt mere behersket i år. Så ja. Hvor gamle er de? det er 3. sæson, vi kører på nu. Okay. De var enormt flotte sidste år, så det satser jeg også på, at det bliver nu. Godt. Lad os prøve at vise, hvordan man gør, fordi der er mange, der er lidt i tvivl om, hvordan de går klipper på selve grenen. Har du nogen, du ikke har klippet ned? Og ja, Ja, så lad os gå over og kigge på dem. det gør vi. Det her er også Endless Summer, ikke også? Det er også Endless Summer, ja. Ja. Den er meget stor. Ja. Og derfor så tror jeg, jeg vil forme den lidt, så selvom der også er nogle blade her, så vil jeg klippe den ned. Eller klippe den af helt dernede. Okay. Se, det som jeg i hvert fald nogle gange selv kan være i tvivl om, det er så noget med, hvor langt, altså hvor i forhold til skuddene. Ja, men den her, den blomstrer jo, som vi sagde før, på det samme års skud, ikke? Ja. Så der er ikke nogen problemer i det. Okay. Så derfor kan man også vælge bare at forme den, som man gerne vil. Ja. Man skal selvfølgelig ikke klippe alle skuddene af, men den her, den er sådan lidt irriterende, at den hænger hen ad jorden, så der kunne jeg altså godt finde på at klippe den af helt dernede. Ja. Og det samme med den her. Og så er der jo nogle af dem, der er sådan lidt vintervisne ude i spidsen. Ja, det ryger også af. Ja. Hvad Faktisk kan man nærmest brække dem af med hænderne. Nej, det kan jeg egentlig godt se. Ja. Altså, der er nogen, der spørger til, hvorfor vi lader de der visne blomsterkvaster blive siddende hen over vinteren. Ja. Har du en tanke om det? Nej. Nå. Jo, jeg har en tanke om, at jeg synes, det ser grimt ud. Jeg kan ikke så godt lide det, Nej. men jeg har bare ikke fået dem klippet af. Nå, okay. Så det er bare rent dovenskab. Nå. Normalt så får jeg fjernet dem. Ja, okay. Og det tager de ikke skade af? Der er ikke sket Fryser noget. ikke længere ned af det? Der er ikke sket noget indtil videre. i Hvis hvert du fald. tænker både på de hårde vintre og de... Ja, nej, jeg synes ikke, der er sket noget. Men altså, Okay, fordi det, som jeg har hørt folk sige, er jo noget med, at de lige tager af for frosten på en eller anden led, ja, når Ja. de bliver siddende på, de visne. det skal nok passe. Jeg er lidt anarkistisk anlagt en gang, Ja. men fordi Ved jeg du kan hvad, ikke det- se på sådan noget grimt. Men altså, jeg Så. kan faktisk også meget godt lide det der med, at når man har fundet ud af noget, der virker, så behøver man ikke at gøre alt det, som står. I øvrigt står meget forskelligt mange forskellige Nej, steder. det er jo det. Men jeg Så, vil selvfølgelig ikke garantere noget, så nej. man skal gøre, som man selv føler for. Ja. Jeg klipper også stavter ned om efteråret, hvis jeg når det, fordi jeg ikke gider se på dem hele vinteren. Ja. Så. Men det er sådan set meget nemt, fordi man kan forme den, og så kan man også bare nøjes med at klippe af ned til det første skud. Så. Ja. Men hvis der er nogle skud, der er lidt spinkle, så kan jeg godt lide at få dem klippet af, så ikke de bliver alt for spinkle. Godt, men jeg tror, vi har fået sådan Ja, det tror jeg fornemmelsen også. af, hvordan du gør. Yes. Men har du, nu de her, de blomstrer jo på samme årsskud, altså samme sommer. Ja, Men det er der jo nogen, der ikke gør. det er rigtigt. Den almindelige hortensia. Ja, Og dem havde du en nogle af, ikke også? dem har jeg også lige et par Godt. stykker af, ja. Vi drøner lige over og ser på dem som en afslutning. Det gør vi. Så er Lene simpelthen plantet midt i bedet i baghaven. Og det her, det er så den, der bliver kaldt almindelig havehortensia. Og vi er kommet frem til at mene, at den hedder hortensia macrophylla. Og der begynder du at klippe på en lidt anden måde. Ja, det der er ved det, er, at hvis jeg klipper ned i grenene her for eksempel, så vil den ikke blomstre. Så jeg
fjerner kun lige det, der er det visne af det. Faktisk kan man nogle gange brække det af. Så hvis den kan brække, så er den vissen? Ja. Ja. Her der er der nogle små skud, så der klipper jeg bare ned til der. Okay. Så klipper ned til første levende skud. Ja. Så den her, den kan man ikke beskære vildt og voldsomt som de andre. Nej. For så Så kommer der i hvert fald ingen blomstring samme år. Nej. Så må man lige vente til året efter. Det er nemlig det. Ja. Yes. Jamen, vi siger god fornøjelse med din hortensia-trimning her fra Havefolket, Lena og Marianne, og du kan se mere om beskæring og forårsklargøring af haverne på havefolket.com. Hej så længe.